For at vi kan begrænse smitten med ny coronavirus mest muligt, er det vigtigt, at vi alle sammen følger anbefalingerne. Særligt, hvis vi får at vide, at vi er nær kontakt til en smittet person. Men hvad vil det egentlig sige at være nær kontakt? Du er nær kontakt, hvis en af dem, du bor sammen med, bliver testet positiv for ny coronavirus. Hvis du har givet en smittet person et kram. Hvis du har stået eller siddet tættere end 1 meter på en smittet person i mere end 15 minutter. Eller hvis du har været tættere end 2 meter på en, der er smittet, i situationer, hvor der er øget risiko for smitte, f.eks. ved sang, råb eller fysisk anstrengelse. For at være i nær kontakt, skal du også have set den smittede person inden for et særligt tidsrum. Hvis den smittede person har symptomer på ny coronavirus, går perioden fra 48 timer, før personen fik symptomer, til 48 timer, efter symptomerne er stoppet. Det er nemlig i den periode, der er størst risiko for at smitte andre. Hvis den smittede ikke har symptomer, går perioden fra 48 timer, før personen blev testet positiv, til 7 dage efter. Får du besked om, at du er nær kontakt til en smittet, skal du gå i selvisolation med det samme. Det vil sige, at du skal blive hjemme fra arbejde eller skole, og heller ikke gå ud for eksempelvis at handle. Som nær kontakt skal du teste 2 gange. Du booker testen ved først at ringe til coronaopsporing, som hjælper dig videre. Første test skal som udgangspunkt tages mindst 4 dage efter, at du sidst har været i kontakt med den, der er smittet. Den anden test skal tages 2 dage efter første test. Du kan ophæve selvisolationen, hvis du får et negativt testsvar på din første test. Men husk stadig at få taget test nummer 2 for at sikre, at du ikke er smittet. Og vær ekstra opmærksom på symptomer og på at følge anbefalingerne, imens du venter på test nummer 2. Hvis du får symptomer, skal du blive i selvisolation frem til 48 timer efter dine symptomer er stoppet. Det kan være svært at skulle isolere sig selv i længere tid, men husk på, at selvisolation er det allerbedste redskab til at begrænse smitten. Så tag ansvar, tænk dig om og hold fast. Så passer vi på os selv og hinanden.